til at komme ned og besøge Selina. Hende den 12-årige pige, som jeg nok husker, hvor politiet havde rimelig hårdt fat i, og sagsbehandleren nærmest bare stod og grinte. Ja. Jeg har været nede og prøvet at besøge hende en gang. Det resulterede i, at de faktisk havde aflyst det, uden at fortælle mig det. Og påstod så, det var mig. Jeg havde ikke aflyst noget. Det mente de så, så til sidst, så kom de så frem med, at det faktisk var opholdsstedet. Hun er på Grenen, som havde aflyst det. Fordi de mente ikke, at jeg kunne komme derned. Hvortil jeg måtte svare, at jeg faktisk var voksen og godt selv kunne aflyse ting, hvis jeg ikke kom til dem. Og mine børn, dem kommer jeg til. Ja, det var sådan overordnet. Sagen er den, at Selina blev tvangsfjernet. Selvom hun har stået imod, hun har haft advokat på, og hun har kæmpet, og der er hun ikke blevet lyttet til. På et halvt år har hun været 3 forskellige steder nu. Det første sted var hun ved en plejefamilie, som mishandlede hende, hvor hun hvor de fik underretninger både fra Aalborg sygehus, Hjørring sygehus og Børnenes Vilkår. Nej. Og så kom hun på et opholdssted, hvor hun rømmede fra hele tiden. Og grunden til, at hun så kom på et opholdssted som Grenen, var fordi hun rømmede og var imod systemet. Ja. Ja. Så derfor vælger man at placere et barn på sådan noget som Grenen. Men man vælger at placere en 12-årig pige hos misbrugere og kriminelle. En pige, som at, havde en normal hverdag, gik i skole, passede sin fritidsinteresse, fritidsklub, venner, og var aldersvarende. Det har hun ikke længere. Hun er rykket helt ud af kurs, hun mistrives fuldstændig. Det mente de så også, hun gjorde inden, fordi hun ikke kom i skole. Jo, hun kom delvis i skole, fordi pigebarnet havde dobbelt på kyssesyge. Det vil sige, at hun havde begge viruser, du kan få, når du har kyssesyge. Så hun var meget, meget træt. Men i samarbejde med sygehuset blev skoleperioden tilpasset, så den passede hende. Men det er så det, kommunen bruger, det er, at hun passede ikke skolen. Så hvorfor jeg spørger skole? Det kan have konsekvenser. Yderligere så blev der lavet